Det her, det er den nye Asivik-larven. Den er lavet i en blanding af bomuld og polyester, og det er simpelthen noget af det fedeste til et telt, som ikke behøver at være let. Bomulden og polyesteren gør, at teltet er ekstremt åndbart, samtidig med at det faktisk er vandtæt. Selvom vandtøjtrykket på 400 mm ikke lyder noget som helst, så sker der det med bomuld, at det faktisk udvider sig, når det bliver fugtigt, og det lukker ligesom af for vandet, sådan så at vandet bare perler af. Udover det, så er det også behandlet med voks, ligesom man kender fra f.eks. fjeldrevsbukser. Jeg har ligget i et telt, faktisk prototypen til det her telt, i ret meget regnvejr en nat, og var fuldstændig tør. Jeg lå med sådan lidt ude siden med hovedet helt op ad duen, og der var helt tørt på indersiden. Så det kan man altså sagtens stole på, at det er ordentligt tæt sådan et telt her. Jeg kalder det 4 til 6 personer. Jeg vil sige 4 personer. Der kan fint ligge 2 af de store Asivik dobbeltlægunderlag inde i det. Og så er det bare et super fedt telt at campere i, fordi at det er så åndbart, som det er. Der er ikke noget, der hedder kondens inde i sådan et telt her. En lille fræk detalje, det er toppen der. Den kan man ligesom hæve for sådan nogle snore inde i, som man kan lufte ud. Der er lavet til, at man kan tage sin skorsten ud her, hvis man sætter brændeovn i, hvis man godt kan lide at vintercampere. Super, super fedt. Men prøv at komme og kigge på det. Det er en lille smule større i virkeligheden, end når det står her. Jeg har måttet lave en alternativ stang, fordi at, der var ikke højt nok til loftet. Så teltet går heller ikke helt så langt ud nede i bunden, som det egentlig ville gøre, hvis man satte det op ude i virkeligheden. Hej.